Fanden bliver Jacobsen af? Nu kommer det. Den er flot. Længere ud, mand. Du skal helt ud på kant og stå i. Er du klar? Ja. Lige så stille, og så lad den stå lige nede foran her. Nej. Ja, så klip den. Klip den. Fast læg der. Jeg drejer lige rundt en gang til. En gang til. Stiller herhen, ja. Og så lidt længere snor. Så. Shit! Yes! Der falder bare blod i. Kom her for en kram. Nej, vent lidt. For satan, nu ødelægger jeg briller hver gang. Jeg skal have briller af. Ja, det skal mine. Tillykke. For satan, det er flot.